er vi blevet færdige med vores projekt, og vi håber, at det er blevet rigtig godt. Det tror vi. Det er i hvert fald gået godt. Tror du, det er blevet godt, Jonas? Pis godt, mand. Hvordan var det nu, vi startede? Jonas, jeg synes, at jeg bliver ramt ned. Hvor er Jonas? Ej, det er bare for sjov, han bor lige her. Nu er jeg på vej hjem til Jonas, og vi er i gang med at forberede vores projekt til hele næste uge. Det er søndag aften, og jeg står herude for Jonas' hus. Det er meget spændende alt sammen, og vi glæder os til en rigtig dejlig projekt, og jeg tror, Jonas den sidder meget forberedt og Det er din tur nu. Kom nu. Det er din tur. hvad foregår her egentlig? Fuck, jeg kan virkelig ikke forstå, at der er en arbejder frisør. Det gør jeg sgu da, dit svin. Ja, det ved jeg godt. Det er det, jeg siger, de er en freak. Det er bare pisse. Nu er vi i gang med at lave Jonas om til en emo. Eller var det en punker? Det er ikke det samme. Nej, og det er der faktisk mange, der tager fejl af. Mit hår, mand. Hvad fanden har du gang i? Det skal stritte. Vi har ikke brug for mere end det her. Nej, jeg ved godt, men det er meget sjovt at række på. Her sidder vi så og holder en velfortjent pause efter en uges hårdt arbejde. Der har været gode tider. Dukken ligner pæle. Den er lige så grim. Og vi har haft dårlige tider. Jeg skulle da en herregod idé. Er du dum eller sådan noget? Helt seriøst, det er den værste idé, jeg nogensinde har hørt. Du kommer sgu aldrig selv med nogle idéer. Du kan røve mig, jeg har fået den bedste idé nogensinde. Fuck dig så, mand. Jeg tror aldrig, jeg har været i en gruppe med dig, mand. Men vi har også haft tid til leg og pjat. Jeg bygger et sandslot. Må jeg være med? Nej, men det er mit sandslot. Hold op, Jonas. Vi har haft god tid til at lege. Det er mit sandslot. Jeg får svært. Men alt i alt har vi haft et godt projekt, du.